hedder Rikke, også, og jeg er frisør og make-up-tidsproducer. Jeg er ansvarlig for hår- og make-up-afdeling, og lige nu så er I min lille bruxelles-salon her på Falconer. I skal simpelthen have lov til at se min arbejdsdag her på TARZAN under forestillingen. Og det foregår med sådan en gang Nutella. Det er sådan noget cremefarve, som er 100% vandbaseret. Så lader den også sådan op, at mudder er en dejlig varm. Mikkel, pragt eksemplar. Altid ved, hvilken hårnål jeg skal bruge, og hvor mange jeg skal bruge. Det var bare lige for at vise, at han har totalt styr på at hjælpe mig. Det her, det er jo så forestillingens flotteste paryk. Det er drukne far. Det er drukne far. Det bliver jo set i en silhuet. I en silhuet. I mørke. Men ja. Under vand. Så den er så pænt. Men det er jo okay. Så. Sådan. Førstfigerpulsen.dk. Throwback til en tidligere vlog. Så kan godt være, at man ligner en idiot. Men så går det til gengæld alle ugens dage. Det tager sig. Den ene af de to store tarsen der, som er lavet af halvanden på ryg. Helt nyvasket. Duft for dig, se dejlig ud. Giv det lige et par timer, så har Kim svindt den til. Og grunden til, at den er lavet halvanden, det er, fordi den skal være ekstra stor indeni, så der er plads til mikrofonen. Så den ser ud indenunder tarsens på ryg. Og fordi der skal være ekstra plads, så skal på ryggen også være ekstra stor. Så den er lavet af halvanden på ryg, der er syet sammen. Hvad har været det nemmeste ved at være en abefar? Det er at holde stien ren og, ja du ved, bare folde sig ud. Hvorfor er der sort på siderne? Det er design. Er det ikke rigtigt, Rikke? Sig det til dem. Fortæl dem om designet. Sig det. Det er faktisk ikke engang mig, der har lavet det. Okay. Nå, men det sidste spørgsmål, det skal gå hurtigt. Jeg er nemlig i gang med at varme op. Hvordan varmer du op? Jeg er næsten færdig. Jeg kigger. Har du nogen udfordringer på jobbet? Har du nogen udfordringer på jobbet, siger de i min Jeg synes, det hele det kører. Det kører smooth. Ja, tak. Vi har lige været et lynskift inde på scenen med Drowning Father, som skulle være til abe. Nu går vi ind og tager en mother og laver hende til abe. Vores barn er væk. Jeg ved det, og jeg vil aldrig nogensinde tilgive mig selv. Det, man skal tænke på, når man arbejder med parykker, det er, at det er jo ikke udskifteligt hår. Vores eget hår, det gror jo. Så klipper vi det til. Det gror, vi klipper til. Det her, det er jo, som det er. Så hver gang, man bruger det, så bliver det rigtig slidt. Så man er nødt til at være hele tiden opmærksom på, hvordan man behandler det, og hvordan man håndterer det. Som I kan se, så er Bjørks paryk sådan lidt fibret. Og det er jo det, som jeg går ind og fikser lige om lidt. Fordi det kan jeg ikke finde ud af. Dolly og jeg vil mødes, når vi er lige inde på scenen. Men han står altid og friserer mig ude bag. Jeg sørger for, at hun ser fabulous ud, før hun går ind på scenen. Primære opgave i andet akt er faktisk at sørge for, at Jane hun ser flot og fin ud hele tiden. Fordi hendes peruk, den filtrer simpelthen helt vildt. Den er ved at være træt. Den har lavet langt over 100 shows, så når vi når i mål, så har den nok lavet 180 shows. Så jeg bruger meget tid på at give hende olie og frisere hende flot, hver gang hun løber ind og ud af scenen. Anden dag bruger jeg også en del tid på at gøre rent. Der er rigtig meget TARZAN-snavs over det hele. Så er der rigtig meget Kirkjack-snavs. Tight. Nu står stille. Der er surt og brun over det hele. Det eneste, jeg ikke kan finde, det her ved det her spejl, hvor Dolly han altid står og laver hans perfekte abetegn, der aldrig bliver skidt. Men det er simpelthen, fordi Dolly han ikke sviner ligesom de andre. Hvor kan jeg jo? Tak fordi I gad med mig på arbejde. Lige så snart alle skuespillerne lige er færdige med at bukke og blive klappet af, og Kim har spillet med hans muskler, så skal vi have afmonteret alle perukker. Så skal der vaskes og gøres lidt rent, og så er vi klar til i morgen.